GLP-formula er ikke alt, det giver sig ud for at være. Se med til slutningen. Denne video kan redde din pengepung og, vigtigst af alt, dit helbred. I denne video vil jeg fortælle dig alt, hvad jeg fandt ud af om GLP-formula. Om det virkelig lever op til sine løfter, om det er værd at købe nu i 2026, og om det kan være nyttigt for dig. Bliv hos mig til slutningen, for jeg vil give dig et tip, der kan redde dig fra at ødelægge dit helbred og smide penge væk. GLP-formula lover, at du kan nå dine vægtmål, øge stofskiftet, forbrænde fedt hurtigere og dæmpe cravings. Men er det sandt? Ja og nej. Jeg forklarer. GLP-formula er et kosttilskud i kapselform, der er designet til at støtte vægttab ved at arbejde i harmoni med din krop. Det fungerer ved at øge stofskiftet, fremme fedtforbrænding, dæmpe sukkertrang og afbalancere blodsukkeret. Dette er især vigtigt for dem, der kæmper med træthed, langsomt stofskifte, fordøjelsesproblemer eller hormonel ubalance. Men lad os være ærlige. Hvis du forventer et mirakelmiddel mod alle dine problemer, vil det ikke ske. Intet supplement virker mirakler. Få det ind i hovedet. Forskellen er, at GLP-formula er formuleret med helt naturlige ingredienser i høj kvalitet, såsom koreansk ginseng, grøn te, cayenne, ingefærrod, æblecidereddike, kanel, berberin og resveratrol. Disse ingredienser er kendt for at støtte termogenese, forbedre fedtoxidation og fremme et mere effektivt stofskifte. I modsætning til for eksempel andre berømte produkter derude, der mangler solid videnskabelig dokumentation for, at deres formel virkelig hjælper med disse problemer. Og hvad med bivirkninger? Er der nogen? Ja, der kan være. Der har været rapporter, men disse er sjældne tilfælde, og virkningerne er milde, såsom lette fordøjelsesproblemer. Og dette kan i virkeligheden ske med hvert supplement, fordi hver krop reagerer forskelligt. Men generelt tolereres GLP-formula godt. Hvis du har en mere alvorlig helbredstilstand, er det værd at tale med en læge, før du bruger det. Nu, en stor forskel for GLP-formula. De tilbyder en 30-dages tilfredshedsgaranti. Så som jeg altid siger, det koster ikke noget at prøve. Men vær opmærksom. Denne garanti er kun gyldig, hvis du køber fra den officielle hjemmeside. For at gøre dit liv lettere, er linket i beskrivelsen af denne video. Køb ikke fra markedspladser. Der er meget forfalskning i omløb. Måske spørger du dig selv, er det for mig? Lad mig forklare, hvem jeg tror, det fungerer bedst for. Hvis du kæmper med vægtmål, træthed, langsomt stofskifte, og du leder efter en naturlig, sikker støtte til at øge din forbrænding, det er meget sandsynligt, at GLP-formula kan give den støtte, du har brug for. I disse tilfælde er det værd at prøve, men uden at forvente noget mirakuløst. Kun støtte. Nu, hvis du lever en usund livsstil, er konstant stresset og tror, at en kapsel løser alt. Køb det ikke engang. Spar dine penge og bestil en pizza. Så er GLP-formula det værd? Efter min mening, ja. Det kan hjælpe dig med at nå dine vægtmål og forbedre dit stofskifte, så længe du forstår, det er ikke magi. Det er en naturlig støtte med videnskabelig baggrund, der hjælper din krop med at håndtere vægten effektivt. Køb fra den officielle hjemmeside for at undgå at risikere dit helbred eller miste penge. Linket er i beskrivelsen af denne video. Dette var dagens video. Jeg håber, jeg har hjulpet dig med at træffe en mere informeret beslutning. Eventuelle spørgsmål, skriv dem i kommentarerne. Vi ses næste gang.